Så er det devis. Velkommen til endnu en lille video. Jeg har lige kørt ud i et lille område herude, for hvor jeg bor. Det har jeg egentlig gjort, fordi at jeg har været herude og gå lidt. Og så, så vil jeg lige prøve at køre herude, fordi det ligger lige ude omkring den gamle Lillebæltsbro og sådan noget. Og det er mega smukt herude. Og så tænker jeg egentlig lige, at vi kunne prøve at flyve med lidt drone. Så ja, så det prøver vi. Og det blæser ikke i dag, og det regner ikke i dag, og solen den skinner, og det er sygt koldt, og så har det sneet lidt også. Men det er helt perfekt. Så lad os prøve at se, om vi ikke kan flyve lidt med den. Jeg skulle lige fløje lidt med den drone der. Mega fedt. Altså det er simpelthen, det elsker jeg. Det er simpelthen legetøj. Hvis der er nogen, der spørger, så den drone, jeg har, som jeg flyver med, det er DJI, Mini 2. Og jeg synes egentlig, det er en mega fed drone. Det eneste, der bare er, det er, at du kan selvfølgelig ikke, du kan ikke sådan helt uhemmet flyve i det vildeste vind. Men jeg vil sige, i forhold til, hvor lille den er, der gør den eddermame med et godt stykke arbejde. Og prøv lige at se, hvor smukt det er hernede. Nu ved jeg ikke, om solen kommer lige ind i linsen lige om lidt, men prøv lige at tjekke, hvor smukt det er hernede i dag. Og det er faktisk mega sjovt, fordi så kommer der en mand og en kone gående, og de er ude at gå en tur, fordi det er jo mega skønt. Og det er dejligt med noget luft og det. Og så kommer de gående og stopper op og står og snakker i faktisk relativt lang tid. Og mega nysgerrig på dronen og synes, det er mega fedt. Og det synes jeg bare er vildt fedt sådan noget, fordi for det første så møder du andre. Og for det andet så synes langt de fleste jo bare, det er mega fedt, at man har sådan noget legetøj. Om jeg er den eneste, der synes, at den gamle bro ved Lillebælt over til Fyn fra Jylland eller omvendt, at den var mega smuk. Altså, jeg synes selvfølgelig, at den nye bro, den kan noget. Det er jo fascinerende, det de kan lave. Men den gamle bro, det er bare, det er sindssygt, hvordan de kan blive med at renovere på den, og den bare spiller, altså. Det er for fedt, altså. Nå, men min lille tur, den begynder at lagt mod sin ende, og nu vil jeg gå op og finde min bil igen. Det er mega koldt, og jeg har kun for lidt tøj på, højst sandsynligvis. Så det er super nederen. Men jeg vil egentlig bare sige tak, fordi I så med.
Og så håber jeg, at I vil se med næste gang. Husk at, abonner på kanalen, hvis I kan lide det, I ser. Og så, giv den et like. Det hjælper et ton på den her kanal her, så kommer den ud til flere. Det er bare ren hygge, så hvis I kunne tænke jer at se med på ren hygge og lidt forskelligt, der kommer op på kanalen, så abonner. Det er egentlig bare det for mig. Så vi ses næste gang, og så lavede jeg jo godt nok en glædelig jul til alle sammen i går. Men glædelig jul til alle sammen, og så ses vi bare lige pludselig. Pas på jer selv. Hej med jer.